Det aller vigtigste, når man står på ski, det er jo selvfølgelig at komme ud på pisterne. De her dejlige, snefyldte pister og nyde skiløbet. Men man skal selvfølgelig også ind og nyde den østrigske kultur. Her har vi lige taget et par ting med, som vi kan få lidt inspiration til. Der er pilsneren, den klassiske her. Det er en Zipfer-model, findes i mange andre afarter. Og så er der en fætter til den, nemlig Weissbieren. En klassisk østrigsk øl med masser af hvedesmag. Vi har den også derhjemme, men den smager bare rigtig godt i Østrig. Så har vi den nypopulære Radler, som er sodavand, halv øl. Og så har vi de varme, hvis der er lidt koldt udenfor, eller koldt herude, og man skal have varme, så har vi, nu er vi heroppe, hvor der ikke er rindende vand, så vi får papkrus her, men nede i det her dejlige glas har vi Glühwein, som er en slags gløgg. Og sidst, men ikke mindst, så har vi kongen af dem alle, jakker til, den østrigske te med rom i. En dejlig ting at slutte af med. Husk pisterne, masser af skiløb, men husk også lige at smage på de østrigske råvarer. Skål!